Hej og velkommen. I den her film, der vil jeg snakke om tæthedsprøvning. Men først vil jeg lige gennemgå, hvad er for et anlæg, vi står på. Vi står på et lille plastbygget køleanlæg med en kompressor, en kondensator. Vi har noget receiver herover, vi har noget tørrefilter, vi har skueglas, magnetventil, ekspansionsventilen, eller også kaldet drøvlorganet. Vi har en fordamper. Vi har højtryksmanometer, vi har lavtryksmanometer, vi har en blæserstyring til kondensatoren, også kaldet en vinterstyring, vi har en lavtryksprostat og en sikkerhedsprostat, eller højtryksprostat, bygget i sammen en som en sikkerhedslav og højtryksprostat. Så har vi her har vi en magnet for til hotgasafrydning. Det var lige en hurtig gennemgang af, hvordan anlægget rent fysisk ser ud. Det vi skal snakke om i dag er tæthedsprøvning. Og tæthedsprøvning skal man jo gøre hver gang man starter et køleanlæg op. Når man starter et køleanlæg, så skal man sikre sig, at det er tæt første gang, inden man fylder kølemiddel på. Vi går ud fra, at vi bygger anlægget med, kan man sige, CE-godkendte komponenter. Altså kan man sige, ud fra komponenterne, de er styrkeprøvet fra fabrikkens side. Det vi skal fokusere på her, det er tæthedsprøvning. På de lidt større anlæg, der bliver vi nødt til at vurdere, om vi også skal styrkeprøve. Det vil sige, det bruger man AT-vejledningen til at bestemme om størrelsen af kontrolkaldet. Der er nogle skemaer i dem, hvor man kan bestemme de her kontrolkaldet. Der kigger man på, om kølemiddel er type 1 kølemiddel eller type 2 kølemiddel. I det her tilfælde er det et type 2 kølemiddel, det vil sige R134A, så det er ikke giftigt, det er ikke brandbart, det er stadig skadeligt for indånden og for miljøet, men det på ikke, vi kommer ikke hjem og er blevet slået ihjel af det. Det vi skal kigge på her, når man kigger på klassificering, det er, hvad er beholderstørrelsen? Vi kan kigge på beholderstørrelsen. Det her det er en 1 liters beholder, det vil sige, at jeg er under kravene for beholder, at den er for stor og sådan noget, så jeg kan stadig arbejde ned i det, der hedder artikel 3, stykke 3. Jeg kan også kigge på rørene. Jeg har ikke nogen store, tykke rør, så altså implementerer jeg også de største rør, jeg har. Det er måske et halvtom rør, og derved ligger jeg nede i en sikkerhedsklasse, så jeg ikke skal styrkeprøve. Langt de fleste af de anlæg, som der bliver sat op, særligt de her mindre anlæg til kategori 2-certifikatet, kan man nøjes med at arbejde under god praktisk håndværk. Og det vil sige, hvad er god praktisk håndværk? Jamen det er jo lidt med faglig stolthed. Man har bygget det ordentligt, man har gjort sig omhyggeligt, man har lavet nogle fornuftige samlinger og nogle ordentlige lodninger. Og det skal man jo selvfølgelig gøre hver gang, man samler et anlæg. Så lad os komme i gang. Vi skal lave en risikovurdering. Er der nogen i nærheden, der kan komme til skade, jamen så skal vi bede dem om at forlade området. Der er kun den person i nærheden, som bliver nødt til at udføre tæthedsprøvningen. Det vil sige, at der er ikke uvedkommende private mennesker eller personale fra køkkenet eller hvad det nu er i nærheden af det, når vi tæthedsprøver. Så skal vi jo så sikre os, at vi ikke selv kommer til skade. Det er jo mindst lige så vigtigt som, at andre mennesker ikke kommer til skade. Det vil sige, at vi skal sikre os, at vi har samlet tingene, og vi har gjort det omhyggeligt. Nu er det jo ikke en styrkeprøve, men egentlig bare en tæthedsprøve af vores samlinger, det vil sige vores flersamlinger, vores lodninger, vi skal holde øje med. Når det er, har vi styr på det, så skal vi også tænke, okay, der er ikke noget her, der kan gå i stykker. Er der nogle komponenter, der ikke kan tåle høje tryk? Det kunne være fordamperen, det kunne være pressostaten, det kunne være manometersættet, eller manometerne. Hvis de ikke kan tåle de høje tryk, så må vi jo se, om hvad vi kan gøre. Hvis der er en sikkerhedsventil på, så er det jo lidt svært at trykprøve den op til toptrykket, fordi den skal åbne lidt over. Så skal man også kigge på det.
Som udgangspunkt, så kan man godt vælge at sige, at lavtrykssiden, den trykker med det halve af maks tilladelig drifttryk, eller derunder. Så jeg kan halvere mit maks tilladelig drifttryk. Og hvordan finder jeg maks tilladelig drifttryk, eller maks tilladelig indstillingstryk? Det skal jeg bruge, når jeg skal tæthedsprøve. For jeg skal tæthedsprøve mit anlæg mellem 50% og 100% af maks tilladelig drifttryk. Så når jeg skal finde det, så skal jeg jo selvfølgelig vide, hvad er det for kølemiddel, jeg arbejder med. Og i det her tilfælde var det R134A. Derved kan jeg gå ind i min kølemiddelstok eller i Danfoss-appen Ref Tools og kigge, hvad er svarer 55 grader til. Hvis jeg går ind i Ref Tools, så vil jeg se, at 55 grader, det svarer til 13,9 bar. Og hvorfor er det 55 grader? Det er det, fordi at i Danmark har vi vedtaget, at det aldrig bliver varmere end 32 grader. Derfor kan vores luftkølede kondensator, som vi har på det her anlæg, altid kondensere ved minimum 55 grader. Så derfor kan man kigge på det. Hvis det er en vandkølet kondensator, skal vi finde PS-trykket på en anden måde. Der kigger man på maks fremløbstemperatur på det vand, der løber til kondensatoren, og så plusser man 8 Kelvin. Det er den måde, vi gør det på. Så vi skal i det her tilfælde, så skal vi kigge på vores anlæg. R134A, 55 grader, det svarer til 13,9 bar. Det vil sige, at jeg skal have et tryk, der ligger mellem 7 til op til 13,9 bar. Jeg skal ikke komme over 13,9 bar, heller en lille smule under. Jeg kan så vælge at sige, at min kølemiddels- eller lavtryksside kan jeg trykke med et mindre tryk. Det vil sige, at jeg kan vælge at sige, at jeg får aldrig et tryk på min fordamperside, der er over 7 bar. Så derved kan jeg godt sige, at jeg kan ligge mellem 3,5 bar og 7 bar på min fordamperside, hvis jeg mener, at det giver mening. Og det kunne være, fordi at presostater og sådan noget ikke kan tåle det. Nu er det 134A, så det er ikke specielt højt tryk, vi arbejder med. Men hvis vi snakker om 410 eller R32, så kan det godt være meget højere tryk, vi skal op på. Så der kan det godt være en fordel. Nu kan hele det her anlæg kan godt tåle at komme op på relativt højt tryk. Det eneste, jeg har ved det her anlæg, som måske har lidt svært ved det, det er lavtryksmanometer. Lavtryksmanometer er ikke specielt glad for at få et tryk over 13 bar. Det går til 12,5 bar plus lidt, så det kan egentlig godt tåle at komme op omkring, lige omkring de 14 bar, men man skal nok være forsigtig, når man kommer derop. Så vi trykker måske ikke helt derop, men vi er stadig inden for området. Det vi skal bruge, når vi skal lave en tæthedsprøvning, det er, at vi skal bruge noget gas til at gøre det med. I det her tilfælde vælger jeg at bruge formirgas. Formirgas er en blanding af nitrogen og brint. Jeg kunne også have valgt at bruge tør atmosfærisk luft. Det foreskriver AT, at man godt kan vælge. Man skal være omhyggelig, inden man gør sådan noget, og tænke sig om. Fordi hvis der er fugt i, så kan vi ødelægge vores anlæg. Det vil sige, at vi bruger ikke luft fra en ganske normal kompressor. Vi kan bruge luft, der er dobbeltfiltreret, så det er meget tørt. Det vil sige luft, som man bruger fra en dykkerflaske. Vi kunne også bruge ren nitrogen. Det er nok det, de fleste bruger. Og så kunne vi bruge argon eller anden inert gas. Det er relativt dyrt at bruge andre inertive gasser, så derfor er det typisk nitrogen, man bruger med. Eller hvis man bruger formirgassen, det vil sige den med en lille smule brint i, den har den fordel, at den er meget finmolekylær, så den trækker ud igennem de mindste sprækker. Brinten er så fin, så den trækker ud igennem de mindste sprækker. En anden fordel er det, hvis vi bruger brint, altså formirgas i vores
i vores tæthedsprøvningsgas, så kan vi faktisk også læksøge med en ganske almindelig lækagesøger, der er lavet til de brandbare gasser. Vi kan også bruge lækskum eller sæbeskum, som det normalt bare bliver kaldt, kan vi også godt bruge. Det er en rigtig god indikator. Vi kan finde rigtig mange utætheder, men den er ikke finfølende nok, så vi bør faktisk bruge formirgassen. Den er lige lidt svær at finde de sidste helt små utætheder med, men den kan finde langt det meste. Man skal være opmærksom på, hvad er det, der er inde i det her. Fordi det kan jo godt være et drivmiddel, som kan aktivere vores detektor, når vi leder med den. Så der kan godt være lidt der, at det er et drivmiddel, der vi kan måle lidt på. Så derfor er man altid ops på det. Men jeg tror, at vi er ved at være der, hvor vi skal i gang. Det er vigtigt at huske, at man skal lave det efter en fastlagt procedure. Det vil sige, at vi har et eller andet form for skema, vi laver det efter, og vi laver det på en fast procedure. Den procedure skal man udarbejde ude hos jer selv. Der skal I lave en eller anden fast måde at gøre det på. En udmærket måde, man skal i hvert fald sørge for, at man har styr på, har man lavet en sikkerhedsvurdering? Hvor lang tid gør man det? Hvilke medie bruger man til at gøre det med? Er det formirgas, eller nitrogen, eller hvad det er? Og hvad er prøvetrykket? Så skal man også kunne dokumentere, hvor lang tid har man været om det. Og så skal man også skrive, om det er en OK-tryk eller tæthedsprøvning, eller er det ikke OK. Men først tager vi jo og sætter slanger på. Vi har sikret os, at slanger eller manometersættet er lukket. Alle ting er lukket til at starte med. Starter med at sætte slanger på højtryksiden. Åbner lige for rotalokventilen. Så tager jeg lavtrykssiden. Åbner op for rotalokventilen. Sætter slangen over på formirgassen. Det er den, vi bruger normalt til fyldeslangen. Den sætter vi lige på her. Så vil det være en rigtig god idé, hvis der er magnetventil på, og så lige tage og sætte en snydespole på, eller det, der hedder en permanent spole på. Det vil sige en magnet, så den hele tiden er trukket. Husk, at det er en rigtig god idé at lægge en eller anden stor jernkerne inde i sådan en magnetventil, når vi har taget den fra hinanden. Nu er anlægget ikke tændt, men hvis vi af en eller anden årsag kommer til at tænde anlægget, så brænder vi altså magnetventilen af lige med det samme. Så det er rigtig ærgerligt at skulle skifte den, på grund af, at man har kvaret sig. Så, men nu er magnetventilen åben her, det vil sige, at der er åben på hele anlægget. Jeg kunne også godt vælge at sætte en på her, men nu har jeg faktisk åben til hele anlægget, så jeg har ikke nogen chance, for jeg har noget, der står og bliver indeklemt. Hvis jeg vil tæthedsprøve med to forskellige tryk, så skulle jeg selvfølgelig ikke sætte en magnetventil på, eller en permanent spole på. Nu skal vi trykke. Vi starter lige altid med lige at justere skruen helt ud. Åben for trykket, og så kører vi lige så stille og roligt opad. Vi kan se trykket vil stige lige så stille. Når man trykprøver, så er det vigtigt, at man stopper ved 20% af PS. Og det vil sige, at 20% det vil jo være omkring de 3 bar. Det vil også være en rigtig fin måde
at gøre det på, når vi nu skal tilsprøve. Så vi prøver lige at stoppe lige omkring de der tre bar. Nu er vi lidt over tre bar. Så er det, at det vil være en rigtig god idé at kigge ind i, har vi nogle utætheder? Hvad er der af utætheder på vores anlæg? Vi kan gøre det med lægskum. Det vil sige, at vi render rundt og smider skum på de forskellige samlinger. Vi kan også gøre det med detektoren her. Den skal lige varme op, så det tager lige lidt tid. Den står lige og larmer lidt i starten. Så er den blevet varm. Så kan vi køre rundt lige så stille henover. Vi skal bevæge den langsomt og helst lige over samlingen. Lige så snart det blæser lidt, eller lige så snart vi holder den lidt for langt op, så er den altså rigtig svært ved at detektere det. Så tæt på som muligt, og så kører den stille og roligt henover. Ikke? Meget langsomt. Det vil være rigtig god til at finde vores utætheder. Den kan altså godt blive drillet af, at vi har lægskum. Hvis jeg nu bruger noget lægskum herovre på, så vil jeg formentlig kunne måle en utæthed. Det er ikke fordi, at anlægget er usat derovre. Det er fordi, at det der er som drivmiddel i den her, der godt kan drille den. Så man lader være at gå i panik over den, siger bip, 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 hvis man bruger sådan en her, hvis man lige har stået med lægskum. Det kan altså være det, der gør det. Men ellers kan den her finde rigtig meget af det, som man ikke kan se med det blotte øje. Nu kan man sige, at nu har vi lige været rundt her og kigget her, vi har lige haft lidt stilte, så fortsætter vi trykket op. Ved en trykprøvning, som i er en styrkeprøvning, så gør man det altså i meget langsomme steps. Det er 10%, man hæver hver gang. Det er der ikke behov for at gøre ved en tæthedsprøvning, fordi der er det vores samlinger, vi tætner eller kontrollerer. Så der kører vi lige så stille og roligt op. Jeg er nu op på omkring de der 8 bar, så egentlig kunne jeg godt stoppe her. Men jeg personligt kan jeg godt lide at køre op til, at jeg ligger i nærheden af grænsen. Ikke fordi jeg vil over grænsen, men jeg vil godt op i nærheden af grænsen, så jeg er sikker på, at der ikke er noget, der går i stykker. Jeg vil meget hellere stå i nærheden af et anlæg, som åbner som en nitrogen, det vil sige, hvis den lige skyder en samling af. Det her vil ikke være en eksplosion. Det vil være, at den trækker sig fra hinanden, og så blæser det helt vildt. Det er jo ikke en styrkeprøvning, så det er jo bare en samling. Så typisk det, der vil ske, det er, at flersamlingerne vil måske gå fra hinanden, eller en lodning begynder at stå og boble. Der er ikke noget, der eksploderer, når vi laver en tæthedsprøvning. 13 bar vil jeg prøve at ramme. Så nu er jeg på omkring 13,4 bar, 13,3 bar. Nu er jeg oppe i det område, jeg rigtig gerne vil være sikker på, at mit anlæg kan tåle. Igen går jeg rundt med sæbeskummen, eller lækagesøgeren, søger alle samlinger. Alle samlinger på anlægget, som er lavet på anlægget, skal visuelt inspiceres. Det vil sige, I skal rundt og kigge på alle de små samlinger, I har lavet. Også dem inde bagved, som I har været i gang med at isolere. Alt skal kontrolleres. I kan også vælge at bruge den her, og den er jo rigtig fin til det. Men I skal stadig visuelt ind og kigge på jeres samlinger. Så det er vigtigt, at I kigger ind i det her. Der skal ingenting til den mindste utæthed, så løber kølemidlet ud af anlægget. Og det kan gå rigtig, rigtig stærkt. For det første er det miljømæssigt et kæmpe problem.
og økonomisk, så er det også jer, der kommer til at hænge på den. Så på alle mulige måder skal I sørge for, at de her anlæg er tætte, når I går frem. Det er sådan så, at jeg skal minimum holde standtiden i 10 minutter. Jeg skal have 2 manometer på. Minimum 2 manometer. Det ene skal være en klasse 1. Jeg har mit manometersæt her. Der er faktisk indbygget 2 manometer i. Jeg har klasse 1 manometer her. Så på den måde er jeg på den sikre side. Hvis I ikke har nogle ordentlige manometer, så bliver I nødt til at have et eksternt manometer hen over det her, for at overholde reglerne. De fleste af de elektroniske manometer har den for eller mulighed, at I kan indstille en tæthedsprøvningstryk eller et prøvetryk. Og det gør vi bare ved at trykke ind på den. Og så vælger man simpelthen den her, der hedder Pressure Leak Test. Men ellers kan man se det på rigtig mange andre. Og den sætter man tiden på. Man starter det op. Så det er simpelthen så smart, at den tæller tiden for jer. Den ser også på trykket. I slipper for at huske, hvor var det er. Ellers skriv det ned. Sørg for at skrive det ned. I skal dokumentere, at I gør det rigtigt. Når I har gjort det her, så skal den stå de her 10 minutter. Den skal stå minimum 10 minutter. Den må rigtig, rigtig gerne stå længere tid, men den må ikke stå mindre end 10 minutter. I skal også vær opmærksom på, at nu har vi fyldt nitrogen på. Der kan godt være en lille smule variation i trykket. Hvis det bliver en lille smule koldere rundt om anlægget, eller anlægget står og bliver koldere, jamen så kan det være, at trykket faktisk falder en lille smule. Men hvis det omvendt bliver en lille smule varmere, så kan det faktisk godt være, at trykket stiger en lille smule. Og det skal man altså være opmærksom på, at det kan godt have nogle små variationer. Det er ikke flere bar. Det er inde på nogle små decimaler. Så stille og roligt. Nu venter vi minimum 10 minutter, og så ser vi, om anlægget er klar til at starte op. Så er tiden gået. Vi har brugt i hvert fald mere end 10 minutter. Vi er faktisk op på omkring 17 minutter. Anlægget har ikke tabt nævneværdigt tryk. Vi startede med 13,39 og er nu på 13,38. Det vil så sige, at vi ud fra det her må formode, at anlægget er tæt. Vi har gjort det efter reglerne. Vi har lagt en procedure, og vi kan nu udfylde vores skema, så at vi kan skrive, hvad har vi lavet? Vi kan udfylde det her. Vi kan skrive opstilling. Hvad er det for et anlæg? Hvor har vi opstillet det hen? Har vi lavet en risikovurdering? Ja, det var det, vi gjorde til at starte med. Vi forsikrede os om, at der ikke var nogen i nærheden. Sikrede os, at alle samlinger var i orden. Og sørgede for, at vi var sikre på, at der ikke skete noget. Vi har tæthedsprøvet med formirgas. Vi har haft et prøvetryk, der ligger mellem 50 og 100% af PS. Det vil sige, at vi har på de der 13,38, så det er næsten op ved PS. Og vi kan sige, at vi har læksøget det både med læksøger, lækskum, og vi har ikke set noget. Og vi har haft en standtid på nu 18 minutter, lidt over 18 minutter. Og vi kan derved sige, at vores tæthedsprøvning er godkendt. Så skriver vi under noter, tæthedsprøvningen er godkendt. Alt ser fint ud. Og så er det vigtigt, at vi skriver under med vores navn, underskrift og dato. De her skal lægges op og lægges ned i sagen, hvor vi simpelthen gemmer alt det her. Man kan selvfølgelig også lave en elektronisk kopi. Det ligger en frit for. Nu har vi gennemgået, hvordan man laver en tæthedsprøvning. Husk, at de her film kun er lavet til supplement til undervisningen. Det vil sige, at I skal
modtage på en eller anden måde, skal I undervises det her. Det er et supplement til det her. Til, at hvis I skal håndtere kølemidler. Man må ikke håndtere kølemidler i hele Europa, hvis man ikke har et gyldigt certifikat. Det er både miljømæssigt skadeligt, men det er potentielt også livsfarligt. Så lad være at prøve at rode med kølemidler, uden I har styr på, hvad I laver. Tak for i dag, og jeg håber, I fik noget ud af at se med.